Først var det Henrik Mølgaard, og så var det Simon Hall. Altså, der er de for dygtige, specielt som de spillende. Både højre bak, Bosovic, Billig på venstre bak, og så... Hvad de finder på. Her Viber med en chance, og det er altså blændende fløjspil det der for Viber, hvordan de er i verden for at bruge den ind. Den der chance er slet ikke stor, men man ser den frækhed, han spiller med Weber. Udfordrer altså Niklas Landin. Han skyder ikke bare det her baneskud, der er et hårdt skud, kort og langt. Altså han er nede med sit holdleder nede, og det er jo skruebold omkring de her lange ben, som han har, Landin. Mål nummer 18 i turneringen for Weber. Danmark stiller i aften jo også kun med 15 spillere fra holdkortet.